Prøv lige at tilbage til noget af det, vi snakker om før, fordi ja. det, det synes jeg er lidt interessant. Det er, hvad gik der galt ifølge dig i Emilie Mings sagen? Nu ved jeg godt, at øh, den, at gerningsmanden formentlig er fundet, i hvert fald hvad vi ved nu, øh, og koblet på øh, den anden sag øh, med den lille pige. Men hvad gik der galt i første omgang, siden de ikke kunne, øh, kunne, kunne spore gerningsmanden? Det er svært at sige. Som jeg lige fortalte omkring Jorgen der var vi tre om at opklare og lave masser af fejl. Og det er ligesom om, jeg synes, nu skal ikke forsvare alt, hvad Sydsjælland og Lollands falds politi har lavet i Emilie meng sagen. De har også selv sagt, at de lavede fejl i den indledende fase, og de kom for øh, sent i gang. Og det tror jeg er den helt store fejl. At det, som de anså for lang tid som en almindelig forsvindingssag, øh, det, det er egentlig dækket over en drabsag. Og det gjorde, at nogle af de der efterforskningsskridt og indhentning af overvågningsbilleder og sådan noget, at det missede. Og ja. det, er nok, det er jo nok det, der gik galt. Men jeg bliver nogle gange sådan lidt hvor man siger, som om det ikke er det, det. Vi har før lavet fejl mm. i optanker af drabsager i Danmark. De stod sådan meget, som om at det var helt unikt. det Der sker fejl i alle jobs, og det gør der der. Men man skal lære af dem. Og jeg tror, at den store fejl der, det var nok noget strukturelt, og det var om i sommerferien, og der var noget, de skiftede øh, nogle lederposter osv. Og så tror jeg, at man simpelthen vurderer den forkert. Der er nok ikke så mange, der ved, at der forsvinder mellem 600 og 700 mennesker her i landet hvert år. Det er mange. Mm. Og langt de fleste af dem har intet med kriminalitet at gøre. Det er jo demente, der går pleje hjemt eller selvmordstruede, der går hjem fra, eller lille holker, der forsvinder fra skovbørnehaven, fra pædagogerne, eller nogen, der vil have en ny tilværelse, øh, rejse om på den anden side. Der er masser af mennesker, som forsvinder, hvor, hvor der ikke er noget som helst kriminelt bag. Mm. Men det er jo klart, at nu er på jorchem Hvis det er en seksårig dreng, så venter man jo ikke nu med at sige, det kan være, at han kommer hjem, det kan være, at han ligger og sover og brænder du i et eller andet sted, det kan være, at han er taget på den anden side af jordkloden. Men jo ældre du bliver, og du er teenager, en ung menneske, og man ved fra statistikken, at mange af dem, de dukker op igen. Det kan være, at hun lige ligger og hun har fundet en eller andet, og hun ligger og sover. Og så man ser tiden an. Men når det så går galt, og det viser sig, det var en drabsag. Mm så er det jo klart, at i bakspejlens uledelig klare skær, så kan en vær jo sige, alle mandagstrænerne kan jo sige, det skulle de have gjort anderledes, og det ja, ja. skulle de sikkert også. Men for at konkretisere dit spørgsmål, jeg tror, uden jeg skal være dommer i den sag, jeg tror, hvad de også så vidt jeg har sagt, de kommer for sent i gang, og de kommer forkert i gang. De, de vurderer den ikke. Og jeg kan også se siden da, samme politikreds, da ja. den her 13-årige pige, jeg skal da love for, de to der er anderledes. Vi har set det i Aalborg i sagen vi har mm. set det andre sager. Politiet står på skuldrene af gamle sager og lærer jo hele tiden, så man ved jo godt, hvor vigtigt det er, at man kommer ud massivt fra start. Så det tror jeg, at politiet har lært rigtig meget af i hele Danmark, fordi vi er et lille land, og vi har gået på de samme kurser, og vi kender hinanden, så det er jo ikke sådan, man siger, at det de gør det eneste, det kommer ikke noget. Altså, vi, vi implementerer jo læring fra alle sager. Hvad, tror du, der skyldes at gerningsmanden, øh, som formentlig øh, har, har, gjort det her ved Emilie Meng, går ud og prøver at gøre det en gang til? Jamen, jeg siger jo sådan, altså nu det er det jo rigtigt, du der er ingen, der er dømt endnu. Nej. Jeg tror, sagen starter her den 14. og 15. maj. Ja. Og den her mand, der nu sidder tiltalt og varetægtsmænd, han er nu sigtet for tre grove sager. Det er vigtigt. Det værste, det er selvfølgelig, drabet på Emilie Meng, men så er det jo overfald, frihedsberøvelsen og den voldsomme mishandling af den 13-årige pige, som egentlig førte til mm. den der på Vestjylland, Og så har man rejst øh, tiltale mod en overfald og, for, og forsøg på voldtægt, og måske forsøg på drab og frihedsberøvelse af en 15-årig efterskolepige, mm. hvis, med understregning af hvis, ja, hvis, er doktor, ja, hvis, hvis nu det her er rigtigt, så ser vi altså konturerne af en pisse farlig serieforbryder. Mm. Ukendt af politiet. Fast lederjob. Villa, Volvo, hvor hun har er sagt. Et helt almindeligt menneske, som har kørt fuldstændig under radaren, og som nu er ved at, måske, hvis han bliver dømt, bliver afsløret som en mega farlig øh, serieforbryder. Og vi har set det før, ham, der blev dømt i jorkem sagen, han blev samtidig ud på Jorkim, så blev han dømt for tre eller fire voldsomme overfald på unge piger, drabforsøg, sågreb. Han havde kørt fuldstændig under radaren. Så igen kom jeg ofte til at tænke på titlen på min første bog, men jeg er et bæst, man fanger et menneske. Så sidder der en helt almindelig mand, øh, kan jeg huske, frivillig fodboldtræner. Folk sagde, at det var da, har jo godt nok haft lidt kriminalitet i liv. Man siger, men det havde vi da ikke set komme. Nej. Så, så ja, et langt svar på dit korte spørgsmål. Han har levet, hvorfor gør han det igen? Hvorfor bliver nogen seriemorder? Hvorfor bliver nogen forbrydere? De bliver fanget af deres succes. Det er mm. der, de, det er også det, man kigger på, når vi taler om gerningsmandsprofilering. Hvad er det egentlig? Er det bare den seksuelle udløsning? Mm. Eller er det hele spændingen, frihedsberøvelsen, øh, ydmygelsen, hvad er det egentlig, der fanger? Og jeg bliver da spændt på at se, hvor meget der kommer frem i medier nu omkring den mentale erklæring, der jo helt givet øh, bliver udfærdet på baggrund af ham der, der er tiltalt i Emilie Mengs sagen. Hvad er han for en type? Jeg tør da godt sige nu, nej ja, det tør jeg ikke sige, men det kan jeg mm. jo sige gratis, Sindsy. det tror jeg godt nok ikke, han er mm. Tværtimod. Egnet til straf ja, det vil jeg anse som helt givet. Selvom jeg ikke kender noget som helst til sagen. Så mm. det er ikke fordi, jeg, jeg overtræder noget, jeg ved. Jeg ved ingenting om. Nej, nej. Men ud fra min again, erfaring, når jeg ser for mig en øh, velbegavet, øh, veluddannet, øh, trænlig person, som jo har et eller andet på det, vi Hun taler lyster. På, så lyster nogle. Øh, nogle, øh, ja, nogle karaktertræk, nogle personlighedstype ting, som gør at sige, at det der, det tænder han, det tænder han på mm. at gøre. Og derfor er jeg jo tit sagt det i andre sammenhænge jeg siger, hvorfor har vi egentlig så få seriemordere i Danmark? For vi har jo ser vi ser indbrudstyve, vi ser brændstifter, masser af forbryd, men vi har jo heldigvis ikke ret mange ser mm. morder. Er det fordi danske mænd ikke bliver født? med seriemord og gen. Nej, selvfølgelig er det ikke det. Det er jo nok, hvis man skal rose sit eget system, det er nok fordi, at vi har så høj en opklaringsprocent. Så selvom de fleste drabsmænd, de vil kun begå drab én gang. Mm. Så vi skal ikke sige, at enhver drabsmand vil blive ved. Nej, nej. Men nogle få drabsmænd, de vil jo fortsætte, hvis mm. ikke de bliver afsløret. Så derfor er det så utrolig vigtigt, at vi får dem afsløret faktisk første gang. Klar selvfølgelig af hensyn til den konkrete sag over for men også for, at vi dermed eliminerer, vi fjerner muligheden for mm. de få, der vil udvikle sig til sådan en måde. Det får de ikke lov til, for de bliver afsløret efter, efter første gang. Det får, man jamen det får mig sådan til at tænke på, de her mennesker her, om de ikke tænker over, inden de går ud og gør sådan noget, om deres lyst, og simpelthen slår alt logik fra dem, at de bliver formentlig taget for det her, og de kommer formentlig til at sidde i resten af livet. Hvordan kan det? Og så ødelægger de både den her persons liv, de tager jo for, altså jeg ved ikke, om han har taget udgangspunkt, at han skulle tage persons liv fra starten af, men han ender så med at tage en persons liv, så hendes liv er slut, hendes families liv er ødelagt, og det har chokeret hele Danmark, plus han mister sin egen frihed. Hvordan, jeg, jeg forstår bare ikke, hvordan man ikke, hvad, hvad, gør det, at et menneske ikke kan overveje de her ting, inden at de går ud og gør sådan noget? Er deres logik slået fra, fordi deres lyst at gå ind og overtage? Og så sidder jeg også og tænker, hvor meget af det her har noget med personens barndom at gøre? Ja. Om hvad de har oplevet i deres ja. barndom, siden de kan finde på at gøre sådan noget. Her. Ja. Og det er et svært spørgsmål, som jeg tror, jeg vil lige kaste mig ud i nu, fordi der er, der er meget diskussion om, hvor meget er hvor meget arv, og hvor meget miljø, hvor meget har du i din personlighedstype, mm. og hvor meget har man med, med barndom at gøre. Ja. Jeg kan i hvert fald se Florence, som jeg talte om før, som har interviewet en af de få, der har rigtig mange amerikanske seriemorder. Hun ser jo i stort set alle de seriemorder, hun har arbejdet med, og interviewet i USA, der i stort set alle, der ligger der noget i barndommen, som er afgørende for det. Jeg udfordrer dig nogle gange, at sige, ah, så du tror ikke på, uanset at alt er spiller i din barndom, så mm. kan du ikke være født med nogle onde, hvis vi skal bruge det udtryk, eller med nogle, nogle, lyster, som simpelthen vil over... Og det tror jeg mange, altså det mm. tror jeg sådan er en faglig øh, diskussion. Men det du spørger om, der er, siger, jeg tror, at nogen, der er lysterne, trang til det her er enorm store overdøver, måske meget andet, men mange af dem har også en klar opfattelse af, at de er klogere. Det kan de slippe sted med. Det er ikke sådan, de siger, at jeg bliver garanteret afsløret. Det tror jeg sgu ikke, at der er ret mange af dem, der siger. De siger, hvis jeg bare gør det godt, og dækker min røv, dækker min spor, øh, og sørger for sådan, så skal jeg nok slippe sted med det. For mange af dem har jo også sådan en... Øh, hvad hedder det, psykologen, hvad kalder de, grandiøs, de, ja, de er grandiøs, de er... Ja, hårdmodes, ja. tror en masse om sig selv, en ureal, altså noget, så jeg tror, det er meget kompliceret, det der. Mm. Og så ligger, altså, den der trang til ydmygelse, mishandling, bortførelse, frihedsberøvelse, øh, slå ihjel, den er meget, meget, meget utalt hos nogle af dem. Ja. Og derfor ser du også nogle gange... Øh, jeg du tager sådan en sag, kan man se på et andet meget omtalt kvindedrab drab på Kim Wall, altså ubådssagen, ikke? Jo. Hvor den, den, dømte der, øh, for at sidde og afsonet og i fængsel. Mm. Mig bekendt øh, var han 47 år og ukendt af politiet, da det her skete. Mm. Altså, alle mange vidste, at, de skulle, at hun tog med ham derned. at ja. Han troede, han kunne slippe afsted med det. Hvad får ham til at gøre det? Og alligevel, og gøre om det, han er dømt for. Vi må tage, lægge det til grund, selvom han, mm. han nægter jo det hele. Han siger, at hun døde ved et uheld, og så gik han i panik og parterede ind. Men han har jo aldrig erkendt, at han slog i mm. Men det han er han jo dømt for, så lad os nu bare øh, vedtage, at det har han jo. Ja. At lige med at se i baggrunden og siger, jamen, tror han virkelig, at han slippe afsted med det? Ja, der skulle da være et fantastisk godt politiarbejde og dykker, og frømands- og eftersøgningsarbejde i og finde, for ellers kunne det have været svært, hvis ikke man har fundet andet ligedelende, hvis ikke man kunne stykke puslespillet sammen, så kunne ja. det jo godt være, at han ville stå mod og sige, at ja, det lyder sgu da utroligt. Men der skal meget til at blive dømt jo. Det er jo ikke nok, du bare står med en utrolig forklaring. Nej, ja. Hvis ikke man har fundet de, de afgørende spor og sådan noget, der kan man da også sidde og sige, hvordan kunne han tro, at han kunne slippe afsted med det? Omvendt, så kan man jo sige, der skulle en kompliceret efterforskning til at afdække det. Mm. Så, så så nemt var det jo heller ikke at afdække det. Det er jo ikke piece of cake, Nej. da hun forsvandt til Så sætter vi ham i spillet. Fordi igen, han siger, jeg satte hende jo af ude på Refsaløen. Og man kigger selvfølgelig også på hendes kæreste, fordi de fleste, der drar på kvinder, det er jo en partner eller en ekspartner. Og han siger, jeg har sat hende af. Jeg havde hende med ombord, hun skulle lave et interview med mig. Mm. Men så satte jeg hende af derude. Og kunne hun ikke være blevet overfaldt? Kunne det ikke være et fjerndrag på vej, hvor hun går ned ud på ammer og det? Kunne der ikke komme en bøgmand og tage hende der, som der er sket før? Altså, så vil er historien jo heller ikke. For han side, det er i hvert fald politiet, der skal bevise, at det ikke er sådan. Det er jo ikke nok, at han siger, jamen, det er jo ikke nok, at det, det er sgu da være en mærkelig historie. Du har hende i din ubåd, nu er hun væk. Ja, men der er jo mange mennesker, der forsvinder. Det er dig, det, er, og så videre. Så men, men, om hvad folk tænker, nogle gange, så er de grandiøse. De tror, de kan slippe afsted med det. Nogle gange, så kan de simpelthen ikke lade være, de deres følelsesvold, for det er hele det, de tænder på. Og det er derfor, vi kigger på, når vi taler gerningsmandsformul... øh, gerningsmandsprofilering, så kigger vi på, når vi analyserer en gerningsmands adfærd, så kigger vi på, hvad har han gjort, som er nødvendigt for at begå, altså han skal tilsvinge, han skal måske binde et offer, han skal måske bryde ind til et offer, det er man jo nødt til. Hmm. Men, og det er det, vi kalder gerningsmandens modus. Men hvad er gerningsmandens signatur? Hvad gør han, som ikke er nødvendigt, men som han simpelthen ikke kan lade være med? Altså, det kan være en sjovel måde, det kan være nogle særlige måder at gøre noget på. Det er slet ikke nødvendigt. Det kan være nogle ting, han gør efter øh, dødens ind, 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 indtræden. Hun er død, hun er voldtaget. Hvorfor gør man det? Det er mm. jo sin natur, og det er der, hvor man går ind og kigger meget detaljeret på gerningsmandens adfærd og siger, hvad siger noget om, hvad der er nødvendigt, og hvad siger noget om, det her, her skal vi have fat i en mand med de og de lyster. Mm. Det er sådan noget, der er vigtigt i efterforskningsarbejde.